Så er vi kommet her til, hvor vi har fået grundet det hele. Og inden det skal have det første lag maling, så vandsliber jeg. Og det gør jeg simpelthen... Skal vi se, om vi kan få... Så der er noget rystekamera. Der. Jeg har lige en, et lille sted her, hvor det ikke er blevet så godt. Ellers så kører jeg som regel altid hånden indover. Og kan jeg mærke, at det er lige så klat, så er grundingen simpelthen i orden. Men vandsliber, og det er faktisk rimelig nemt at vandslibe. Jeg har vandsliberpapir, og så er der vand på. Også når vand på der, hvor jeg skal slibe. Og så bare køre stille og roligt. Der skal ikke meget til. Så lige mærker vi lige efter. Så er den sådan set væk. Så skal det sådan set bare tørre. Så er det her sted, der var. Det var lige der, der er en lille sort prik der. Der er fuldstændig klat nu. Når det er tørret det her, så er den simpelthen klar til at få maling. Det første lag. Og når den har fået det, så vandsliber jeg igen. Og så får den maling igen. Og så vandsliber jeg. Og er fuldstændig tilfreds med malingen. Jamen, så får den lak og vandsliber. Lak og vandsliber. Og er tilfreds med det igen. Jamen, så er jeg sådan set klar til polering. Men det kommer senere hen. Så nu skal alle delene gås efter. Og vandslibes. Hvis der er nogle små... uperfektheder, jeg ikke synes om. Det bliver ikke bedre end det, jeg laver nu. Så det er vigtigt at gå det efter. Ikke bare at lægge det næste lag på og tænke på, at det dækker malingen. Heller vandslib en gang for meget, en gang for lidt. Her der kan du faktisk se det hvide vat. Det er ren filter til at suge i, og så har vi efter, jeg har malet undervognen. Hvor meget der egentlig er blevet suget af malerstøv ind i filteret. Og det forhindrer jo så i, at det sætter sig. Det der som regel sker, det er, når folk de sprøjtmaler. Så sprøjter de på det, så kommer det over og rammer en flade, og så vender det rundt. Og så bliver det tørt og hærdet op, og så lander det oven på det, du maler. Og så får du alle de her ro overflade. Og så bliver man pænt møghamrende irriteret. Det kommer ikke til at ske her, når malingen den kommer ind, og så bliver det suget ind i filteret, så det kommer aldrig tilbage. Så det er derfor, at det faktisk er smart at have en malerkabine. Ikke behøves at være sådan en malerkabine som den her, pangas malerkabinen. Jeg mener, det er omkring en tus, den ligger i, med sådan en, som man kan dreje rundt. Den er faktisk rimelig god at bruge. Når man skal male noget. Jeg kan lige prøve at tage en ting her. Så når vi skal til at male den her. Jeg kan stå samme afstand, og jeg kan faktisk bare dreje emlet. Så kommer jeg ikke for tæt på. Hvis jeg holder malingen i den ene hånd, og kan dreje med den anden, så forhindrer det i hvert fald lige, at jeg kan give et pænere og tyndt lag. Sådan en malerkabine kan du også godt selv lave. Med en M-head, du skal bare sørge for, at der ikke er nogen metal-fanen indeni. Nu skal vi til at give anden omgang.
Jeg har lavet tørre, og den har fået vandslebet. Hvis der var lige, jeg synes lige, den var lidt ro på siden, så er jeg lige vandslebet den. Så nu skal den have anden gang. Og det er bare ligesom første gang. Små, lette lag. Så er vi klar til at give lak. I fik ikke lige at set, da jeg malede bommen her i to farver. Men den er malet, som den skal nu. Der er små uperfektheder, der er lige gået galt med malertapen her. Men det er sådan set lige meget, fordi der kommer to plastikkopper her, der skal ind i de her huller, så det kommer man ikke til at se. Nu skal den have lak. Jeg har vandslebet den, for lige at få en perfekt kant. Og så vil jeg give den lak første gang nu. Og så efterfølgende vandslebe, og så lak igen.